Bubber, han er her i aften for at drikke med spejl og sidde på det bål. Det er skide hyggeligt. Bubber, han er skide god til sådan noget med at snakke om en masse mærkelige ting. Jeg kan skizofreni. Skizofreni, ja, han er skizofren, og han har papir på det. Og det vi skal til, det er, at vi skal finde et emne til ham. Han skal snakke om. Han skal lave en parodi på det, ikke det bør. Og vi skal snakke om hash. Kan vi? Det er det, han skal reflektere over. Hash og nøgler, sækfinde. Nej, for helvede, kælling, mand. Det er kassenøgler, sagde man. Jo, altså, det er bare fordi, altså, når jeg får der hash og der er nogle nøgler, mand, så forgiv det lortet, sækfinde. Nej, sagde jeg, mand. Jeg gider ikke have nøgler igen, mand. Kom ikke have nøgler, sagde man. Jo, sækfinde, mand. Jeg skal ryge hash, mand. Det er en lille joy, jeg kan have med, mand. Nej, sagde manden. Gider ikke det der fucking hash hele tiden, mand. Jo, altså, prøv at se her. Og så nogle nøgler til, mand. Det er krav, de smarte det her pæde, du, mand. PDB, mand. Nej, sagde man. Ikke PDB, mand. Er du dum, mand? For helvede, kælling. Undskyld, mand. Det er bare fordi. Igen, kælling. Har det med sjovt, vel? Nej, undskyld. Det er bare fordi. Hold nu kæft, kælling, sagde manden. Okay, kæft. Ja, sagde man. Ikke det. Okay, så kælling. Woohoo!